aften. Her er nyheder på tegnsprog. I dag har vi onsdag den 14. april. Fiskerne. Fiskerne er utilfredse med det indgåede forlig i går mellem Fiskeriforbundet og Fiskeriministeren. Og i dag ligger fiskekutterne stadigvæk stille i de største jyske havne. Fiskerne er mest utilfreds på grund af forligsmanden, Niels Bonde, som er formand for Havfiskeriforeningen. Det skyldes, at han har indgået et forlig uden at have diskuteret det med foreningens bestyrelse, før det blev indgået. Og i dag på et ekstraordinært bestyrelsesmøde skal Niels Bonde forsvare forligsforhandlingerne. I morgen vil de forskellige lokale fiskeriforeninger rundt om i landet drøfte resultatet af mødet. De skal også diskutere, om de fortsat skal ligge i havn i protest. Bornholm. Regeringen er nu villig til at yde en hjælp til det kriseramte Bornholm med 100 millioner kroner. Og i dag offentliggjorde ministeren for erhvervspolitisk samordning, Mimi Jakobsen, en hjælpepakke til øen. Pakken falder i to tempi, en akut hjælp og en mere langsigtet. Nedgangen i fangstmulighederne har ramt øen hårdt med konkurser, arbejdsløshed og udvandringer. Hovedformålet med pakken er en omstilling til noget mere fremtidsrettet end fiskeri.